Et uformelt sted, hvor man kan få god vin og god mad. Det er derfor, vi har valgt at kalde det en vinbodega frem for en vinbar. Det skal være afslappet, selvfølgelig stadigvæk med den høje service i centrum. Vi vil gerne tage det der med at drikke vin helt ned på jorden, så komme lidt tilbage til det der med at spise små klassiske tapasretter, som så har fået et lidt mere funky udtryk, fordi vi er nogle unge gutter med mange skøre idéer. Så er der lidt charcuterie her, en lomo, lavet på et birko, smelter på tungen. Og så en helt klassisk katalansk snack her, som er grillet brød med tomat og oliven.